Velkommen tilbage til Danish StarCraft Tour 4. Vi har fået endnu en kamp her i, det må være kvartfinalen det her, mellem Blast Arnold og den lille mand. Og Tetris mand går lige ud og skider, så jeg solokaster lige her i starten. Oppe i venstre hjørne på SV. Uha, der kommer en lille bøvs. SV Ohana, der har vi Blast Arnold, der møder sin Terran opponent. Den lille mand, som spiller grøn. Best of one. Jeg tror det er best of three. Men det må vi finde ud af bagefter. Nu ser vi lige den her kamp, som den er. Og Blast Arnold, favoritten, kan vi nogenlunde godt sige, hvis han ikke mister sit internet igen. Den lille mand har vi så også været med før, men er ikke nået så langt endnu. Så nu må vi se, om man kan slå overmagten. Det vil sige Arnold. Håber du i hvert fald, at vi får en interessant kamp. Og det her, det kunne være lige noget for vores Tetris, da han spiller Protoss, og jeg spiller Terran, så det vil være helt perfekt, når han er færdig med. Det var sgu en hurtig skide, du lige der, hva'? Nå, skal du bare pis? Nå. Ja, men ikke sket noget specielt nu. Vi ser, om vi får Barracks, eller ja, Barracks, ingen expansion først. Chrono Boost, Gateway på 13. Utrolig standard. Skal du lige se mikrofonen til. Så kan I høre Tetris' blide ryst. Hej Tetris. Hej. Åh, det lød mærkeligt. Prøv lige igen. Hej. Ja, det var bedre. Det var måske bare din stemme. Sådan er det, når stemmen går i overgang. Det er fint nok, det er også sket for mig engang. Ja, sådan er det, når man bliver så gammel. Ja. Men ja, vi har godt scout hernede. Ingen proxy. Det gider han ikke. Der findes ikke noget værre, når man opdager to gateways for sent ind i ens base. Altså proxyet. Det var et mærkeligt sted at lave to gate på, fordi de skal godt nok gå langt. Ja, det er rigtigt. Men det er i hvert fald, det er jo kortere afstanden på main base i hvert fald. Det er det. Så Captain Obvious. Oh yeah. Det synes jeg, ja, expansion, gateway expand uden nogen sellers eller noget som helst. Okay. Det bliver spændende at se, hvad det resulterer i det her. Men det ser også ud som om, at den lille mand selv expands. Helt sikkert. Så det er jo rimelig godt spottet. Ja, det er meget spændende for Protoss og sådan nogle dage, at få den expansion ned så hurtigt som muligt. Fordi at man ved, at ens modstander normalvis, som Terran, går One Rax Expand uden gas. Og det så vi også, han fik scoutet. Kan vi lige prøve at se her. Han fik scoutet, yep, ingen gas, så han. Så tænkte han, så smed vi sgu da bare den expansion ned så hurtigt som muligt. Og kommer foran den lille mand, Måske tror han har mindreværds komplekser. Eller så hviler han bare i sig selv. Ja, lidt ligesom dig. Ja. Nå, men har du nogle kloge ord om, hvad for nogle builds Arnold måske kunne køre? Nej, egentlig ikke. Jeg har jo ikke spillet i rimelig lang tid, men jeg tror, at vi vil komme til at se noget. Jeg tror, at han... Jeg er ikke sikker, men jeg tror, det måske bliver omkring en robotics tech, han kommer til at køre her. Men det kan gå alle vegne. Ja, det... Altså, han har jo ikke lavet noget endnu, altså... Ja. Og vi ser en anden base fra den lille mand, der kører meget makro. Det er en mellemting mellem micro og makro, men makro-style i hvert fald. Så spørgsmålet er bare, hvornår Arnold får scoutet det, om han går robotics facility og får scoutet det, og muligvis udnytter det og får lavet noget timing attack, eller han vælger at køre den sikre stil og... Yeah. Skal du ikke være så sikker, jeg har hørt det der in-base planetary fort, det er blevet rimelig ind. Nå, hvor du hørte det henne? Jamen det var... Ja, det var day 9, der fortalte mig det. Nå, personligt. Det er det? Upfront. Aha. Du er måske familie med ham? Nej, svært ikke. Du er måske bare en slobber, så? Ja, det er den retning, tænker jeg. Men ja, vi får follow-up her med to mere racks. Rex, to ekstra Rex, skal vi sige det sådan? Oh, vi har en tredje base fra Blast Arnold. Det kan scoute det. Og han det er standard at lave tre baser som Protoss inden 6 minutter. Holy shit. Men ja. Ja, det kommer til at se ud som om det bliver et langt spil det her. Det er bare godt for jer, og godt for os. Ja, men ikke godt for min stemme. Det er fint nok. Jeg elsker at se sådan nogle kampe mellem nogle professionelle spillere, der ved, hvordan man spiller det her spil. Det var sgu lidt svært at caste i går Platinum Tour, selvom det var meget sjovt. Fordi man ved ikke rigtig, hvad for nogle timings de går efter, eller de kender de rigtige builds, man normalt plejer at spille. Men Jamen, der kommer en robotics ned her fra Arnold.
og en gateway, en ekstra gateway. Stadig meget safe. Han går ikke efter at pumpe så mange units ud endnu. Men vi også se, at han har taget den lille mands watchtower og har fuldstændig styr på, om der skal komme et timing attack på nogle tidspunkt. Men som I ser på Army Supply, så har han kun 13 Army Supply, og han gik virkelig efter det der economy style, og han har allerede smidt to gas ned. Engineering bag på vej, og op på 4 racks nu, og får nu sin sin ekstra to gas ned på sin expansion. Ja, man kan altså tydeligt på at se Arnolds worker count i forhold til, godt nok har han 3 mules, men der er stadig rimelig stor forskel på deres worker count. Helt seriøst. Og han prøver at bryde voksen ned her, så der er kortere fra hans tredje til hans anden. Og der kommer et push nu her nede fra midten. Et lille marine push. Intet stemme, intet ting. Men Ej, der tror det er bare lige for at lave lidt prone. Ja. Og lidt, måske lidt scouting. Det kan være, han får scoutet tredje base. Han er ikke for scoutet nu, men han bevæger sig over der. Men han vælger ikke at gå derned. Han ser, at han prøver at ud nu plads til Arnold med nogle få centuries og stalkers. Men han scouter det nu med hans SCV her. Han vil have lavet et supply reloader for at blokke, men han bliver simpelthen denied og ser næsten en udmærket saturated tredje base allerede for Arnold. Helt sikkert. Det betyder meget for en challenge lige nu at vide, hvad for en retning, at ens Protoss modstander har valgt at gå. Om man skal prøve at gå efter timing attack, eller finde ud af, om han enten går Twilight Tech, altså det vil sige High Templars, eller han går Colossus. Men lige nu er der i hvert fald et godt stykke tid til, at han vælger nogen som helst tech route, Arnold. Ja, og samtidig så trækker den lille mand, han har trukket sig tilbage til sin base, og smider samtidig tre barracks og en factory ned. Kom op på 7 barracks her. Og det kan han fuldstændig godt support, når man tænker på, at han allerede har tre baser klar til brug. Helt sikkert. Vi tjekker lige, om Arnold har fået scoutet. Han har ikke fået scoutet den tredje base i den lille mands main base. Så han, det kan godt være, at han er lidt bange for et timing attack nu, men nu ser vi robotics bag på vej, og 1-1, både ground weapons og ground army level på vej. Så det ser meget sikkert ud, både for Arnold og den lille mand. Han ved, at han kan få en tredje base op, for snart han pusher ud med det her Marines og Marauders, han har, som snart får stemme og combat shield. Den lille mand skal passe på med at pushe alt for langt op mod Arnold her, fordi han har altså de her tre sentries, som er fyldt med energi og et par well-placed force fields, skal altså... Altså, jeg vil råde ham til at vælge, men ingen har fået stimpack endnu. Han får combat shield lige om lidt, men der er godt tidspunkt til stimpack, så han kan ikke løbe væk fra de her cellers, der kommer surrounder med de force fields bag ham. Så træk tilbage og angribe senere, men jeg tror, det er for sent nu, han har mistet alt for meget af sin army, uden at Arnold har mistet noget som helst. Så... Og nu ser vi også den første kolosser på vej. Og starboard fra den lille mand. Og nu både Stimpak og Combat Shield parat. Så spørgsmålet er, om han begynder at angribe nu. Der kommer Stimpak i hvert fald, og han begynder at angribe. Der er stadig Sentries og masser af forsvar tilbage, men der ryger en Immortal. Dårligt placeret Immortal.